Det er min opfattelse, at ledelsen i forskellige virksomheder godt ved, at sikkerhed det er vigtigt. Der har været rigtig mange sager, som har været i pressen, hvor man har kunne se, hvor grueligt galt det kunne gå for virksomheders omdømme, for eksempel, hvis man ikke har haft styr på sin sikkerhed. Rigtig mange er dog ikke klar over, hvordan man rent faktisk skal håndtere det sikkerhedsudfordring, man står overfor. Det, hvor det ofte går galt, det er, når ledelsen ikke har været opmærksom på, hvilken type data de rent faktisk gerne vil beskytte. Man har ikke været opmærksom på, om man rent faktisk har personfølsomme data, om man har forretningshemmeligheder, eller om der er noget, der ligger derimellem. Man kan ikke beskytte alt lige meget, men bliver nødt til at smide sine ressourcer og sin tid efter det, der er vigtigst. Og det er det, ledelsen skal starte med at finde ud af.